Et af de helt store lokale derbys spilles her i weekenden, og Arsenal altså tager imod Tottenham. Og det er en kamp, som vi også har kigget på i vores julekalender, hvor der hver dag er en love og et godt tilbud. Der er et 25% profit boost på kampen her. Læs meget mere om det inde på unibet.dk. Nå, Jakob. Ja, hvad skal vi kigge på? Nord-London. Ja. Tottenham tog jo første stik, om man vil, i London-mesterskabet i sidste uge. Det gjorde det, og det her jo, selvom det var Chelsea, så er det jo kampen, de endnu mere med vinder. Den er endnu større, den her. Ja, det er den altså, ja. Hvis vi skulle vælge at vælge en af de to, så ville det være den her. Heller en lille smule til Tottenham. Jeg ved ikke, jeg tror bare stadig, de er en kende bedre end Arsenal, der har mødt Liverpool, City og Chelsea og kommet igennem det med et point. Men altså, jeg er også lidt i tvivl, altså det har været lidt frem og tilbage med Tottenham i de kampe mod topholdene, taber til Liverpool. Så jeg tør faktisk ikke kaste mig ud i et bud på vinderen. Og jeg kigger mod kortspillet i stedet for. Det giver også 1,68 med under 5,5 kort. Det vil sige, så kan vi tillade 5 kort i kampen. Fordi selvom det er lokalbrag, så kan man tilsyneladende ikke engang regne med, at de går til stålet mere. Sådan så kortene vifter om ørerne på dem. Og jeg har kigget på de topkamp, de to hold har spillet i den her sæson. Tottenhams kamp mod Chelsea i sidste uge. 3 gule kort. Alle sammen til Chelsea. Deres kamp mod City. 4 gule kort. Deres kamp mod Liverpool. 0 gule kort. Deres kamp mod Manchester United. 5 gule kort. Arsenals kamp mod Liverpool. 2 gule kort. Arsenals kamp mod City. 4 gule kort. Arsenals kamp mod Chelsea. 2 gule kort. I sidste sæson var der 3 og 5 gule kort i deres to opgør mod hinanden. Ja. 1,68. Statistikken taler for sig selv. Jeg tør godt kaste mig på et kryds-2-spil. Gør du det? Modigt? Ja, og jeg kaster så mine penge på Tottenham, men dog som et drawn-up-bet. Ja. Og jeg gør det altså med, jeg synes, at de vinder jo, og så har de tabt nogle kampe. Det er ikke sådan noget med enten eller. Nej, og så er de kommer fra to store kampe i løbet af ugen. To store kampe. Først mod Chelsea og så mod Inter. Og de spillede rigtig godt i begge kampe. Ja. Og vi så Pochettino onsdag aften, han sparede nogle spillere, Son Eriksen blandt andet kommer ind i kampen. De er helt sikkert starter mod Arsenal. Altså, det virker som om, at han har sin idealopstilling klar, sin bedste spiller klar til den her kamp. Ja. Har en dags mere hvile end Arsenal i forhold til deres europæiske aktion torsdag. Så sådan dobbelt op og trods alt pengene tilbage på hvis det går galt, og så kan jeg så booste med mit 25%, så er der så, ja, så er jeg oppe i de her... Så, ja, så får jeg jo mere. En dobbelt op. Skal vi ikke sætte op procentregning her midt i det hele. Men så vil det op i 2,25. Derfor spiller jeg altså Tottenham som en drawn-up bet. Jeg synes lige, de stadigvæk holder et niveau, der lige er over Arsenal.